Jeg skal fortælle om de her simple vækstmodeller, og der er 3 sådan overordnede situationer, og dem vil jeg lige skrive på tavlen. Den første, det er en konstant, hvor et y-mærke er lig med en konstant. Den anden er y-mærke lig med k gange y. Og så er den tredje y-mærke lig med b minus a gange i. Og de her 3 situationer kan også tegnes som forskellige vækstmodeller. Og jeg vil starte med at tegne den første situation. Og så skal vi være pædagogiske. Og den første, det er jo den her, der er en konstant. Så her der er y-mærke lige med k, som er en konstant. Løsningen til den her, det her udtryk, det ser sådan her ud. Og der ser løsningen cirka sådan her ud, hvor at y af t er lige med kt plus c, hvor et c er sådan en konstant. Ja. Så skal vi have gjort tavlen ren, fordi den anden vækstmodel, vi har, den ser sådan her ud. Yes. Og der har vi, der ser vores oprindelige graf sådan her ud. Den hedder y-mærke er lige med k gange y. Og til den her, der er løsningen der er løsningen en eksponentiel funktion, hvor y af t er lige med c gange e opløftet i kt. Og her der er c et vilkårligt tal. Så. Ja. Okay. Og så har vi her den sidste, sådan den tredje situation, og der ser grafen sådan her ud. Og der har vi den oprindelige graf, der ser sådan her ud. Hvor at punktet heroppe, det hedder B, og punktet hernede, det hedder B over A. Den fuldstændige løsning til det her, det er en graf, som har den her facon her, hvor at y af t er lige med b over a plus c gange e minus a t. Og her der er c igen sådan et vilkårligt tal. Hej. Jeg vil gerne bevise, at den fuldstændige løsning til differentialligningen y-mærke er lige med k gange y er y af t er lige med c gange e opløftet k gange t. Yes. Og det gør jeg, det beviser jeg igennem 2 trin. Jeg starter med trin 1, hvor jeg skal gøre prøve. Jeg skal ligesom vise, at y af t
en løsning. Til stjerne, som jeg kalder differentialligningen. Og det gør jeg ved at prøve. Hvis I kan se det. Jeg starter med venstre side. Og differentierer. Y og T. Og T, det er en gangkonstant, så den bliver stående. Men jeg skal differentiere i opløftet K gange T. Og vi har lært differentialkvotienten i opløftet en konstant gange med den uafhængige variabel, som er T i det her tilfælde. Så flytter man så K ned foran E, så det bliver så C gange K gange E opløftet K gange T. Yes. Så er vi nået til højre side, som jo var stjerne. Så erstatter man så Y med T gange E opløftet K gange T. Og vi kan se, at de her to, de er så lige med hinanden. Så vi har vist, at Y og T er en løsning til differentialligningen. Så går vi over til trin 2. Fordi nu antager jeg, at Y og T er en løsning til differentialligningen. Yes. Og Y og T, det var så lige med T gange E opløftet K gange T. Og det kan også skrives ved, at man dividerer Y og T med E opløftet K gange T, som er lige med T. Og det kan skrives på en mere overskuelig måde ved at skrive Y og T gange med E opløftet minus K gange T, som er lige med en konstant. Og for at en funktion er kun lige med en konstant, hvis og kun hvis man differentierer funktionen, så den er lige med 0. Yes. Og det her udtryk kan være så for Z af T, for at gøre det mere overskueligt. Og vi kan se, og så skal vi så differentiere Z af T, som jeg ligesom har gennemgået før. Og det her, det er et produkt af to funktioner, så derfor skal vi bruge produktreglen. Produktreglen, det er jo Y-mærke lige med fx0 gange med gx0 plus fx0 gange med g-mærke x0, som vi ser. Så derfor bruger jeg produktreglen. Jeg kan lige lave hvor jeg differentierer Y og T gange med E opløftet minus K gange T og plusser med Y og T og ganger med hvor jeg differentierer E opløftet minus K gange T, som vi fra før ved, at vi bare flytter K-konstanten ned foran. Så det bliver minus K gange E opløftet minus K gange T. Og Y og T, Y-mærke og T, det er jo differentialkvotienten, differentialligningen fra før, så derfor erstatter jeg det med K gange Y, eller K gange Y og T, gange med E opløftet minus K gange T, og så ganger jeg Y og T ind i
parentesen, så det bliver minus k gange y af t gange 1 opløftet minus k gange t. Og de her led, som du kan se, går ud med hinanden, så det bliver lige med 0. Og derfor kan vi konstatere, at y af t er lige med c, og y af t det er jo det samme som selv t er lige med c, og det er jo det samme som y af t gange med e opløftet minus k gange t. Og det kan vi så omskrive til y af t er lige med c gange med e opløftet k gange t, som var det, vi skulle bevise. Så er den fuldstændige løsning til differentialkoefficienten, eller differentialligningen, og til y-mærke lige med k gange y, er y af t lige med c gange e opløftet k gange t. Jeg skal snakke om Newtons afkølingslov, og det er for, at man har et afkøling af legeme, som er proportionalt med forskellen i legemets temperatur og omgivelsernes temperatur. Og det kan man opskrive på den her form, hvor at k det er omgivelsernes temperatur, og y det så er legemets temperatur. Og den kan så blive til en differentialligning, vi kender, hvis vi omskriver den lidt. Det kan vi gøre sådan her. Og så kan vi sige, at det her, det kan vi kalde for b. Og det her, det kan skrives som minus m. Og det kan vi godt kalde for a. Og så får vi, at y-mærke er lige med b er jo ligesom den differentialligning, vi kender, som det forklarer om før. Ja. Og den generelle løsning til den her differentialligning, den er at og så når man bruger den her Newtons lov, så kan man sige, at det her A divideret B, det kan blive til, at det er det samme som at sige minus k gange m over minus m. Og det bliver så bare til k. Så derfor så det her led, det er lige med omgivelsernes temperatur. Det kan man så bruge til at finde, til at opsætte ligning for, hvordan temperaturen den aftager i løbet af tiden for en bestemt legeme. Og hvis vi siger, at vi har noget, der er, jeg ved ikke, 30 grader, nej det er 90 grader varmt, så kan vi skrive det her. Det kan vi skrive der. Det starter med at være 90 grader varmt. Det er det her. Det er 90 grader. Og så siger vi, at stuetemperaturen det er 20 grader. Og så, fordi det er tid 0, så er det her 0. Så har vi så et udtryk for temperaturen. Yeah. Og det kan man tegne sådan her. Hvor det her det er y, og det her det er 10. Og den der graf, der vil så asymptotisk nærme sig stuetemperaturen, som er 20 grader,